For at installere USB til SERIEL-adaptoren isættes USB-adaptoren i en USB-port. Computeren registrerer USB til SERIEL-adaptoren og fortæller, at der er fundet ny hardware. Så fremt at driveren ikke ligger i dit Windows operativsystem, bedes du indsætte driver CD'en. Derefter klikker man med højre mus-tast på denne computer, går ned i egenskaber, vælger fanebladet hardware og klikker på enhedshåndtering. Herunder har vi porte, og vi kan se, at USB til SERIEL-adaptoren er installeret som COM4. Vi dobbeltklikker på USB til SERIEL-adaptoren, går ind under fanebladet Port Settings. Under Flow Control vælges X on, X off, og under avanceret sætter vi COM-porten til en COM1 eller en COM2. I det tilfælde her vælger vi en COM1. Serial enumerator skal være markeret, serial printer skal være markeret, og så trykker vi OK. Og lukker det her ned. Vi kan så gå ind i enhedshåndtering igen, og så se om ændringer trådte i kraft. Det er de. Hvis det er sådan, at man anvender Windows Vista eller Windows 7, så er det nødvendigt at genstarte computeren, før at ændringerne træder i kraft. Det vi så skal huske på, det er, at vores COM-port er en COM1, og i samtlige skæreprogrammer kan vi altid sende koder til COM1.